vi heroppe, er I sindssygt der er mange mennesker. Det er virkelig imponerende at se på heroppe fra. Så, men vi må ellers se at komme i gang med det, vi er her for. Så julemanden, er vi ved at være klar? Ja, det er vi. Så skal vi se, om vi kan få børnene til at hjælpe os med at tælle ned. Hvis vi nu starter med 10, så hvis I hjælper os heroppe. Er I klar? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu! Det var ikke længe, det holdt. Skal vi lige prøve at se, om vi kan få dem til en gang til? Er I klar?